Velkommen til station 2. Jeg er jeres vært, Peter Hansen. I dag skal vi se på nogle forskellige forhold mellem østarbejdere og danske arbejdere. Vi har været ude at se på Lars Larsens gård og interviewet ham. Goddag, mit navn er Lars Larsen, og det her I kan se, det er ved pløjmark. Vi er i gang med at fjerne gren, så jeg kan få den pløjet. Det er jo bag ved min gård, det hele. Men det her, det er simpelthen polakker, det her, I kan se her i baggrunden. Som der gør med at fjerne alle grenene, så jeg kan få pløjet, så jeg kan gøre med at få høstet til mine køer. Nå Lars, nu står vi her på din gård. Ja, det er rigtigt. Og du har hentet udlandsk arbejdskraft. Er det rigtigt forstået? Ja, det er rigtigt. I kan faktisk se den her i baggrunden. Det er min dejlige polak. Og nu er den her finanskrig, så er det vigtigt med noget billig, effektiv arbejdskraft. Nå Lars, nu står vi her på din gård, og det er ved at være pløjesæson. Har du tænkt på noget nyt arbejdskraft? Ja, det har jeg. Jeg har tænkt på at vente mere udlænding, så jeg kan få så det går lidt hurtigere. Det går rigtig langsomt, men de to jeg har. Den ene går simpelthen så slatten. Det er simpelthen så utroligt langsomt, det er. Men en polakken jeg har, det går skide godt, det gør. Lars Larsens gård, og jeg har fået lov til at tale med hans polske arbejdskraft. Hvordan har dig og din familie det her i Danmark? Er der nogle gode vilkår, I lever under? Ja, det er meget bedre end i Polen. Er det en god løn, du får her hos Lars Larsen? Jamen, jeg får 55 kroner i time. Og er det godt sådan for dig og din familie? Kan I leve for det? Det er perfekt. Havde I også nogle forhold i Polen? Forholdene her er meget bedre end i Polen. Jeg er Lars Larsens danske arbejdskraft. Her på Lars' gård, der tjener jeg 110 kroner i timen. Jeg har ret til ferie, og jeg har ret til weekender. Jeg har det bare luksus her på Lars' gård. Jeg har det luksus. Hey! Velkommen tilbage i studiet. I dag har vi fået 3 eksperter med i panelet. Og velkommen til Joachim B. Olsen. God aften. Velkommen til Venus. God aften. Hvad er problemet med østeuropæerne? Jeg mener ikke problemet, det er østeuropæerne, der kommer her og tager jobs til 120 kroner i timen. En løn, som fagbevægelsen har sagt ok for. Jeg mener problemet, det er danskerne, der ikke gider at tage jobbene. Hvad har du at sige, Venus? Problemet er helt klart ikke danskeren, men den danske arbejdsgiver, som gør, at østeuropæerne arbejder under dårlige forhold og får en dårlig løn, som ikke passer til deres produktivitet. De arbejder mere end det, de får i løn. Og velkommen til Carlo fra 3F. God aften. God aften. Hvordan kan det danske arbejdsmarked i fremtiden håndtere arbejdskraftens frie bevægelighed her i Europa? Carlo, hvad har du at sige? Det kan vi gøre ved at lave det, vi kalder for et kædeansvar. Det er der, hvor man gør hovedentreprenøren ansvarlig for hans underentreprenører om de overholdende regler. Det vil sige, at chefen skal sørge for, at alle hans medarbejdere de overholder reglerne. Hvordan skal vi forholde os til, at østeuropæernes arbejdskraft presser det danske arbejdsmarked? Venus, hvad har du at sige til det? Vi skal forholde os sådan, at vi ikke skal være bange for, at alle jobs bliver besat af folk fra udlandet. Det er faktisk kun en lille procentdel af jobsene, som er taget af østarbejderne, viser undersøgelserne. Og det var alt for denne gang i station 2. Vi ses igen i næste uge kl. 1.